Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år, røg på fabrik og fik mavesår. Og så en dag sparkede bossen mig ud. Hvad gør man så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted, fra sted til sted. Og gansløse fugle, de fløjtede og sang. Hvor skal vi hen, lille du? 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 Og så en dag gik jeg op til ministeren og sagde: du der får lige fået det ned og tage hatten af. Kan du ikke se, at det hele vil gå fuldstændig agurk? Så hvad gør vi nu, din gamle skurk? Mit navn er Bejnø. Jeg kom fra Færøerne til Danmark for at leve af musikken. Og nu står jeg på landsdækkende tv og synger Kim Larsen sammen med jer. Det gør vi nu, lille du. Det gør vi nu, lille du. Ja, det gør vi nu, lille du. Det gør vi nu, lille du.